Man skal stort set aldrig nogensinde gøre, hvad staten beder en om. Man skal jævnt gøre, hvad staten befaler en til, nemlig at overholde landets love. Det er klart, det skal man gøre. Men moralske anbefalinger fra statens side, dem skal man simpelthen blæse højt og flot på. Det er jo en sundhedskult, der er fuldstændig sjælløs. Det er som om, det eneste, der tæller her i verden, det er det elendige kadaver, vi slæber rundt med. Altså, en tom sjæl i et sundt legeme. Anders Fogh Rasmussen, jeg tror egentlig, hvis det kan lade sig gøre, tror jeg, det vil være ganske sjovt at drikke sig fuld sammen med ham. Ja, det tror jeg også. Men det opnår du nok ikke. Så stor er din politiske indflydelse. Nej, så vil jeg, det var lige det, vi skulle lige have den med. Du ved, nu bliver mine statements vildere og vildere. Ved du hvad, det her, det er skide smart journalistik.